I den her video vil jeg vise, hvordan du kan lave sinusregression. Det vil sige bestemme den harmoniske svingning, der passer bedst med et givet datasæt. Jeg har startet TI Inspire, og nu tilføjer jeg en noteapplikation, fordi jeg vil have mulighed for at skrive noget tekst. Så nu sætter jeg noget tekst ind. Så er vi klar til at lave regressionen. For at lave regressionen, så skal man indsætte en side med lister og regneark. Og så skriver jeg i den første søjle tid, og i den anden søjle højde. Så det svarer sig til x og y værdierne. Sådan. Så er jeg klar til at lave regressionen. Og så går jeg ind enten her, eller herover kan man også finde det, i statistik, statistiske beregninger, og så skal man ned og finde sinusregression. Og så skal vi angive x-værdierne, de ligger i den søjle, der hedder tid, og y-værdierne, det var højde. Og så skal vi gemme regressionsudtrykket, altså funktionen, ikke i F1, vi vælger bare F. Sådan. Sådan er lavet. Og nu kan man lige prøve at gøre den her lidt bredere. Sådan. Så kan vi se her, at regressionsligningen eller funktionsudtrykket, det er at en harmonisk svingning, altså a gange sinus til b gange x plus c plus d, og værdierne for a, b, c og d, de står så herover. Så kan vi gå tilbage til vores noteside her. Og nu kan jeg jo så få skrevet funktionen ind. Så jeg indsætter lige et matematikfelt med command M eller control M. Og skriver bare f af x, fordi jeg havde jo bedt om at få ligningen i f af x. Og enter. Og så er den her. Nu skal vi lige indstille dokumentet til at regne i radianer og ikke i grader. Så jeg går ind i fil og indstillinger og dokumentindstillinger, og så vælger jeg, at vinklen skal regnes i radianer. For sådan er det jo, når vi laver det her. Sådan, så ændrer det en lille smule. Det ændrer vist også lidt herover. Ja, så vil jeg også gerne vise, hvordan man kan plotte datapunkterne sammen med funktionens graf, og så man kan vurdere, hvor godt passer funktionen med de punkter i tabellen. Så har jeg brug for at indsætte en side, der hedder diagrammer og statistik. Så kommer der sådan noget her frem, og så skal man lige indstille x-værdien, det var tid, og y-værdien, det var højde. Og her har vi så vores dataplot, det er de punkter fra tabellen. Og nu vil jeg så også tegne grafen for funktionen f. Så jeg går ind i undersøg data og plot funktion. Og hvad var det for en funktion? Ja, den hed jo bare f af x. Enter. Sådan. Så fik jeg plottet den. Og jeg kan se, at den passer nogenlunde pænt med punkterne i tabellen. Ja, så er jeg jo sådan set færdig med det, jeg gerne vil. Jeg vil lige vise et par små punkter ekstra. For eksempel kan man også her få tegnet nogle linjer. Så gå ind i undersøg data, flytbare linjer. Så kan man nemlig få tegnet nogle vandrette linjer her, og ja, skrå linjer også for den sags skyld. Nu laver jeg lige en vandret linje her, sådan. Og hvis jeg nu lige går tilbage til min funktion og ser, hvordan den ser ud, så kan jeg se, at den må svinge omkring værdien 8,1 cirka. Så det kunne jeg jo lige prøve at indstille den her linje. 8,1. Ja. Det er vist det bedste, jeg kan få her. Så man kan godt se, at svingningen her, den foregår rundt om den her værdi 8,1.
Ja, en sidste ting herover. Hvis jeg nu gerne vil beregne svingningstiden eller bølgelængden, ja, så ved jeg jo, at svingningstiden, lad os kalde den for t, den kan jeg beregne som to pi over b. Kopierer lige den her. Og hvad for en b-værdi har jeg? Ja, den kan jeg jo aflæse her. Den er 1,80776. Så det er cirka 3,5. Og det passer sådan set også meget godt med grafen her. Vi kan gå ind og se, hvis jeg nu lige viser, hvordan man også kan spore grafen. Det går man ned her, grafsporing. Så kan vi se, hvor langt er der fra bølgetop til bølgetop. Ja, her har vi den første bølgetop, sådan cirka i 2,7. Og den næste bølgetop herover er cirka i 6,2, hvis vi runder lidt af. Og det svarer, forskellen på 6,2 og 2,7, det er cirka de der 3,5, så det passer meget godt med svingningstiden. Ja, det var det.